Og nu skal den så afgøres. Vores kåring af Danmarks værste brugtvognsforhandler. Og lad os lige starte med at se den præmie, som den heldige vinder får. Kontantredaktionen, den har jo været i sving og dekoreret den skrottede Opel Rekord med ægte guldmaling. Afgørelsen, den lagde vi ud til dig og de mange andre seere for 2 uger siden. Og lad os se, hvordan det gik. Lige siden kontantverden åbnede afstemningen med ordene: husk, at det nu er dig og de øvrige seere, der afgør, hvilken forhandler, der er den værste. Så var der heftig gang i stemmegivningen på vores hjemmeside. Vi havde givet jer 9 gode kandidater, der hver især aspirerede til titlen på grund af deres mere eller mindre tvivlsomme bilhandler. Men allerede efter afstemningens første timer stod det klart, at vinderen skulle findes blandt disse 2. De kørte afstemningen igennem parløb i spidsen af konkurrencen. Den ene, Hans Bo Jacobsen fra CC Classic Car, der også kaldes charmerende idiot ude i Harstrup, var blevet en af de foretrukne kandidater hos seerne, efter kontant havde vist, hvordan han i den ene bilhandel efter den anden lovede kunderne en masse, men i stedet snød dem for penge, mange penge. De er på omkring 200-220.000 skulder. Og da det så viste sig, at han også havde snydt fodboldlegenden Brian Laudrup for 100.000 kroner, sådan noget skal altså stoppe, synes jeg. Ja, så troede de fleste vel, at CC Classic Car ville løbe med den tvivlsomme titel Danmarks værste brugtvognsforhandler. Men denne herre ville også lege med. René Johansen fra Johansen Auto i Lystrup ved Aarhus. Der er næsten ikke det punkt, han ikke har svindlet med. Han har et langt synderegister, stjålne nummerplader, forfalsket FDM-attest, ulovligt salg af totalskadet bil, forkerte oplysninger om syn og overgang og meget mere. Jeg er meget sur. Frustreret. Ja, for når kunderne fandt ud af, at de var blevet snydt og forlangte deres penge tilbage fra handlen, ja, så var meldingen: det er han lige lærer. Det kan han ikke gøre noget ved. Han har ingen penge, og jeg kan indrømme mig fuldstændig, at han har taget røven på mig. Lige nu er René Johansen for anden gang i sin korte brugtvognskarriere involveret i en straffesag, sigtet for dokumentfalsk, bedrageri, stjålne nummerplader med mere. Jeg kan ikke forestille mig, der kan være nogen, der kan være værre. René Johansen blev den anden stemmeslure hos seerne. 65.000 var inde at stemme, og de her 2 herrer fik næsten lige mange stemmer og skiftedes til at føre. 20 minutter før afstemningen sluttede, så rykkede den ene af dem dog fra den anden og vandt med små 500 stemmer. Og for et par dage siden tog jeg så afsted til forhandleren for at overrække vores fine præmie. Spænd selen, så kører vi. Den kan ikke dreje. Vi har ikke nøglen. Tag for pengene. Det er en god pris. Ja, en fantastisk pris. René Johansen, det er kontant. Vi er her med en præmie til dig. Sådan der. Så er konkurrencen i hvert fald slut. Vinderen er kåret Johansen Auto i Lystrup ved Aarhus. Danmarks værste brugtvognsforhandler med 22.400 stemmer fra seerne af kontant. 500 stemmer mere end nummer 2. Indehaveren René Johansen, han har så valgt ikke at være her. Han har måske set kontant og lugtet lunden. Men vi kan se i udvalget af biler, at der er stadigvæk
overraskende nok måske gang i butikken. Så til dig, René Johansen, præmien står og venter på dig. Og til dig, der overvejer at købe en brugt bil, står der sådan en her i indkørslen hos den forhandler, du har valgt at tage ud til, så find en anden forhandler. Så slutter musikken, og så slutter kontant forårssæsonen.